Godmorgen alle sammen. Jeg står herinde i hundestanden, og jeg har faktisk lige tænkt mig at gå ud og stalke Henrik, fordi han er ude med Simba lige nu. En schæferhund, en grå schæferhund, vi har fået ind. Og jeg vil lige vise, hvordan det foregår her om morgenen i den her stald her. Hundestand. Så hvis I lige følger med her, så går vi lige ud en tur. Det er dejligt køligt her til morgen. Og vi har jo haft Simba i en dag. Og jeg vil sige, at han er allerede stoppet med at gø og gø og gø og gø. Han gøede meget den første dag. Men nu gør han faktisk ikke rigtig mere. Han kan måske finde på at gø, når vi lige går ud og tager nogle af de andre hunde, så kommer det her impulskontrol, han har svært ved at styre. Men han står ikke og gør sådan, som han gjorde lige da han kom, sådan stresset. Han er meget mere afslappet, og han ligger i sig i den kurve, han har derinde. Og det er jo rigtig dejligt. Men om morgenen, så går vi faktisk herop og lufter dem. Hej skat! Så der lige her på. Der har vi Simba. Ja, han er ude at blive luftet. Og det er det, vi gør hver morgen. Der starter vi faktisk med, at de lige bliver... Sådan der. De lige bliver luftet. Og efter de har spist, og så kommer de ind med det samme igen. Vi går faktisk ikke nogen tur. Vi står faktisk stille. Fordi jeg har flere hunde, der skal ud og luftes. Så det er jo en hund ad gangen her. I hvert fald med kundehundene. Og så bagefter, så... Når vi har luftet dem alle sammen, så går Henrik og jeg lige ind og spiser morgenmad. Og... Morgen. Og når vi så er færdige med det, så begynder vi faktisk at træne. Og filme og hvad vi nu har ellers har gang i. Så det må var... jeg lige sige noget? Ja, det må du gerne. Det jeg egentlig også gør her, det kan I se, hvis I bliver stående og Simba her, han går med mig ud lige om lidt. Så den her øvelse, den her... Bettina kaldte det jo næsten, det er ikke at gå en tur, vel? Det er at stå en tur. Det der med at komme ud og tisse og prutte om morgenen, fordi jeg skal tisse, jeg skal skynde mig. Ja, det er fint, men prøv at høre, jeg vil gerne have det foregår med ro på. Stadigvæk igen, hey, tag det roligt, skat. Og det jeg kan egentlig godt vise, hvordan jeg egentlig gør. Nu skal du passe på snoren, når der er jeg kan godt mærke det. Når jeg går. Så det jeg prøver at forklare, det er, nu kan I ikke høre mig, når jeg går derud, for jeg har ikke noget lyd på jo. Men det jeg gør, det er, når jeg går derud, nu tager jeg ham så langt væk fra Bettina, så han ikke går hen til hende. Ikke? Det er, den her snor, den er 8-10 meter lang. Og den må han bevæge sig i. Den har lige så meget bevægelsesfrihed, han vil have i den. Han må bare ikke trække i den. Og til det, der gør jeg, det er sådan et smart lille tricks. Kan se, snoren er her. Så når jeg kan mærke, den er ved at være der, jamen, så træder jeg her på snoren. Altså du ved, så stopper, hvis han nu går for langt. Jamen, så stopper det. Det vil sige, at jeg får ikke et eller andet ryk i min hånd nu. Hele tiden, så det ikke foregår sådan her. Men det vil jeg bare godt lige vise jer. Og det træner vi jo sådan. Træner vi hver dag. Det vil sige, hunden lave til at sige, hey, jeg skal bare være her, Ines. Ja, det er rigtigt. Sådan.